På Mølholm Privathospital kan du få lavet en gastric bypass, både hvis du er henvist fra det offentlige eller som privatbetalende patient. Så her kommer patienterne ind og henvender sig, når de skal opereres. Gastric bypass patienter er indlagt mindre end et døgn. Så når de kommer herned, når de har fået brev derhjemme, hvor der står, når de skal møde ind, og kommer cirka 2 timer før operationen, så vil de blive mødt af en sygeplejerske, som viser dem til rette på stuen. Her er en typisk sengestue, hvor der kan være 2 patienter på. Hvis du selv betaler for din operation, har du mulighed for at blive indlagt på en enmandsstue. Kirurgen, som skal operere dem, kommer ind og lige hilser på dem. Anæstesilægen, som skal bedøve dem, kommer ind og snakker med dem. Og så er de sådan set klar til at gå til operation. Så bliver de hentet på sengestuen af et personale over for operationsgangen. Så går de over på stuen. Bliver lagt op på lejet. Får lige et drop i hånden, og så sover de. De er væk fra deres stue cirka 1,5 til 2 timer. Selve operationen tager en halv time til 3 kvarter. Så bliver de kørt tilbage i seng, og der vil de så ligge på overvågning i 2 timer. Når de 2 timer er gået, så skal de ud af sengen. Næste dags morgen, så er der en udskrivningssygeplejerske, som holder en udskrivningssamtale. Der får de også en taske, som er pakket med det, vi kalder et lille startkit, alt hvad de skal bruge derhjemme. Og så er de klar til at gå hjem næste dags morgen mellem 9 og 10.